Hej sammen, mit navn er Rikke, og velkommen til min kanal. Jeg skal i dag ind til København, fordi jeg er blevet inviteret ind på forlaget Carlsen i anledning af, at den nye Ravnes Hvisken bliver udgivet. Og det er selvfølgelig Ravnes Hvisken 2, som kommer ud her. Men jeg glæder mig rigtig meget, og jeg tænkte, jeg ville tage jer med. Lad os komme afsted! Arrangement på Røde Carlsen, og jeg er rigtig glad for, at jeg måtte komme med, så jeg vil gerne lige sige tusind tak for Carlsen for at invitere mig. Vi sad inde i deres bibliotek, og der var frugt og brød og drikkelse og sådan noget, og så sad vi egentlig bare rundt om bordet og snakkede og hyggede, og så Malene Sølsten, forfatteren, hun fortalte om bogen og skueriet, og så var hendes redaktør, Sara Ejersbro, der også fortalte os lidt. Men her er den så! Den er bare så smuk, ligesom etteren herovre. Ja, der har vi Midgårdsormen på. Og ellers er den bare så smuk. Og jeg fik den selvfølgelig også signeret derinde. Så var der også lavet nogle bogmærker. Så Agnes Hvisken, og der er det hele på, og den var der også lige en lille signering på. Så er der også blevet lavet sådan nogle virkelig fine plakater. Ravnes Hvisken, vi har ramme på det hele. Der er ikke blevet lavet særlig mange af dem, men vi var så heldige, at vi kunne få sådan en. Så den skrev Malene også lige lidt på. Der stod også en lille tote bag til os. I like big books on the canal. Den er virkelig fin, jeg elsker. I love me my tote bags. Og i den lå der en lille bog. Og det er Solen er også en stjerne af Nicola Jun, som hende også har skrevet bogen Alt eller Intet. Jeg læste Alt eller Intet for ikke ret lang tid siden, og jeg kunne rigtig, rigtig godt lide den. Og jeg glæder mig til at læse den her, som også skulle være rigtig god, og så er den bare virkelig fin. Men det var i hvert fald det. Jeg er i hvert fald super glad, fordi jeg fik muligheden for at være med til det her. Og nu skal jeg bare i gang med at læse den her. Jeg er faktisk allerede begyndt. Jeg er kapitel 7, 72 sider. Du er en af de få personer, som ikke har fået læst den første Ravnes Hvisken endnu, så hvad har du gang i?
Jeg synes bare, at du skal gå ud, skaffe dig et eksemplar, lå den i biblioteket, køb din boghandel, lå den af en ven, en eller andet. Og så bare få den læst. Det er værd. Den er vildt god. Det er drama, det er mysterie, det er krimi. Der er action og kærlighed, der er bare det hele. Og så er det nordisk mytologi, så det er virkelig fedt. Så kom i gang med at læse den, og når du er færdig, så kan du gå ud og få fat i den her, som udkommer her på onsdag. Nu skal jeg i hvert fald i gang med at læse, så tak fordi I så med. Giv den her video et stort thumbs up. Og kommenter, hvis du har læst den første Ravnesvisken, og hvad du synes om den. Og om du skal i gang med at læse den her snart. Så vil jeg smutte nu og gå i gang med at læse lidt, så vi ses en anden gang.